Ja, YouTube! YouTube, farvel! Vi ses i morgen, ikke også? Farvel. Nej, mand. Og vi spiller Skybros igen. Vi ses, YouTube, farvel! Og min ven er stadig skæv. Og vi har postet. Det er min chestes. Det kan jeg heller ikke! Nej, jeg skubber ikke. Jeg bliver ved med højre klik. Ja. Jeg fik en diamond. Jeg går selv, mor Markus. Hvorfor? Det ved jeg ikke, fordi de bare er så skæv. Pauls. Hvad for noget? Op i din mors, det der, hvad for noget, mand? Op i morsen på dig. Undskyld, Markus, men jeg har godt selvmord. Hvad, Pauls? Hvad for noget? Vi ses, YouTube. Farvel. Nej. Ikke også, Markus? Vi ses. Nej. Ja, Markus. Vi skal ikke spille Skywars. Vi skal spille Factions, din hund. Det er 2 sekunder, din hund. Au! Jeg siger bare, du er en hund, mand. Det er der ikke noget galt i. Og du ved godt, jeg stadigvæk optager. Jeg ved ikke, det er derfor jeg siger farvel, YouTube. Vi ses i morgen. Hvorfor skulle vi sige det? Det ved jeg ikke. Fordi du er skæv, eller hvad? Siger du, jeg er skæv? Markus, du er bare skæv. Du er bare rund. Ligesom dit liv. Din mor. Jeg disconnect fra den her server. Hold da kæft, der er, jeg skal bare gøre. Baby Markus. Markus. Vi skal gå. Okay, ses YouTube. Vi ses. Farvel.